Hvordan skal stå her? Concentration. Så er der med noget Kabulrold. Ja, kabobage eller sådan noget. Det er rom i hvert fald. Ej. Der er rom der. Der er alt for meget. Der røg rom ud. Der røg meget ud. Den røg lidt fra. Det dyser meget grønt. Det er bagepulver. Nej, det finder du bare i. Det er det ikke. Så går jeg rundt. Og det blev blåt. Det bliver blå. Og det er fed farve. Det er fedt. Og så går lige bruge det er sådan, Så kan I bare se derude i klassen. Det virker. Det er godt rigtigt. Og det her er citronsyre. Bare med. Og så kunne man gå for den farve der. Ja, det kan man sagtens. Det er vildt. Og det flotte. Det var faktisk en sygt farve. Det er den eneste farve, man kan se, når man er og det er altså pink. Jeg skal hælde noget, hvad hedder det? Klorin. Og det blev brun. Streg. Og det er orange. Og det er helt orange. Så har han noget Det der to, de er fede farver. Æblejuice. Der er brus i. Det er ganske vendt lov til. Og den her, den er ikke... Den er på simpelthen ikke brug. Skal vi til? Det var næsten nemmere. Det bliver løvselelle. Ja. Det bliver som pink. Og det er en slags dansk vand. Det er brun. Det er gul. Og det her, det er eddike. Det smager ikke. Der er to emner. Du kan ikke rigtig dreje i det jo. Nej, så gør jeg godt lide. Det er to. Næste class. Den bliver lidt lysere end den anden. Ja. Rom, Bagepulver. Citronsyre. klorin, dansk vand, Eddike. Normal. rødkålseksperiment.